Daily 24/7. I dag så sender vores korrespondent Jonas ned til Ukraine i hovedstaden Kyiv. Og vi er så Jonas med en livestreaming, hvor vi har mulighed for at stille ham nogle spørgsmål. Hej Jonas, hvordan ser situationen ud dernede? Ja, hej Martin. Jeg står hernede i hovedstaden Kyiv lige nu. Og der ser meget stramt ud. Der er mange ukrainske demonstranter, som render rundt dernede med banner og skilte, hvor der står ned med Yanukovych. Men politiet er rundt, og de holder styr på det. Det ser ud til, at der ikke sker så meget andet, end at der bliver demonstreret. Så det er en lille overblik over, hvad der sker hernede i Kyiv lige nu. Okay, er der sket noget farligt dernede egentlig, Jonas? Jamen, der er politi, og det kommer. Der er drab, og der er blevet skudt efter nogle personer. Ej, de ukrainske, de strømmer herind, vi bliver nødt til at løbe. Som I kunne se, så har der været problemer nede i Kyiv, og vi har så fået vores korrespondent i sikkerhed nu, hvor vi så har haft mulighed for at snakke med ham igen. Hej igen Martin. Vi er nu kommet i sikkerhed i Kyivs rådhus, og som du kan se, der er vi herinde, og vi er faktisk inde i præsidentens lokale, og her kan I se hans skuffe. Den er her, og jeg må faktisk ikke røre den, men jeg har fået tilladelse af politiet. Men nu vil jeg lige komme tilbage, at hvordan det hele egentlig er eskaleret derude. Det startede med, at demonstranterne de har de Molotov cocktails, en flaske med noget alkohol ned i, og et stykke papir, man tænder ild til, og har kastet efter politiet. Hvilket så eskalerede til, at politiet kastede med minigranater, som troede lidt demonstranterne, så de kunne trække sig tilbage. Og derfor blev sendt herind alle journalister hernede, som kommer fra Tyskland, England, de er blevet sendt ind i det her rådhus for at komme i sikkerhed. Så jeg har ikke mere at sige lige nu, men jeg vil hurtigt løbende komme tilbage, når jeg har noget mere. Vores korrespondent Jonas har så fået fat på en ukrainsk demonstrant, hvor hun så gerne vil være med til et interview. Hej Martin, vi har fundet en ukrainsk demonstrant, som vi har fået lov til at have et interview med, og vi vil gerne lige have det på live tv, så kom lige med herhen. Down with Yanukovych! Down with Yanukovych! So hello, how are you? I'm good! Why are you demonstrating here tonight? We don't like Yanukovych. He's a bad man. Why is he a bad man? He is very bad. We don't like no good man. But why are all people here standing today? Do you know, can you speak of the people's ways? We don't like Yanukovych. We want Yanukovych down. Die Yanukovych!